Ja, det er heller ikke til lige at vide, hvad det der er for noget. Nej. Jeg tror først, det var sådan her. Vi mangler stadig 2 eller hvad? Er det tøj til? Jeg vil tage en kjole. Kan du næsten Kan hun næsten blive så fin? Ja, den kan du næsten få. Ja. Så kan du sidde og lege i kjolen i midten. Jeg ser også bare Du kan give Zacharias kjolen på. Er der flere gaver, Senja? Ej. Mange dejlige gaver. Gaver? Ja, rigtig dejlige gaver. Du sagde, hun har noget fødselsdag. Gaver. Gaver. Det er bare totalt dukkeland, når man kommer ind. Det er bare... Han vil ellers godt dukke. Ej, er det tøj til dukken? Ej, det er jo Buksekjole. en buksekjole noget og en Den vil jeg. kugle. Så tager man benet. Gaver. Hun ved godt, hvad det er. Maybe, baby. Okay. Skal lige lidt hjælp. Hvor er moren henne? Ej, mor. Hvad er det her, vi får? Nej, men... Har du det mere? Kan jeg ikke få det på den? Det var tak. Jeg kan lade Ej, mere tøj til dukken. Nu ved man bare, at du får tøj. Ja, og så kommer også mig med den. Zacharias. Jeg tror, det kan passe begge dukker. Sådan er det, når man kan lide at lege med dukker, så er det det bedste i verden. Altså. Du skal få den ud og tage mit gave. Nå, skal vi vente med på det? Må jeg tage den op for dig? Ja, hvis du kan. Må jeg tage den? Ja, hvis du kan. Ellers skal vi have den ud i dag. Jamen, jeg kan den. Hold da op. Er det ikke til dig? Nej. Er det til dukken? Hvor er dukken henne? Og Maria. Ja, der er dukken. Maria? Tak der. Hej. Hej. Ej, har du armbånd på? Ej, hvor fint. Har du fødselsdag? Ja. Senja, hvor gammel er du? Se ja. Se ja. Det var sådan noget, der er mere interessant end dukke. Baby. Den skal ud. Flere gaver. Gaver. Næsten for mange gaver. Og det var det værste ved at åbne brandstukker, det var de der. Det var helt vildt, det var bare pakket fuldstændig.
Skål, Jakob. Skål. Det er den kæmpe det var for mig. Vi skal have lovpakken færdig. Så er vi i gang med det næste. Det er så spændende. Ja, det er mange gaver, hva'? Jeg var med ude at købe den, det vil jeg gerne lige hjemme for 10 år siden. Så hvis det er noget rigtig, rigtig lort, der falder i dårlig jord, så er det din skyld. Nej, det var ham bag, fordi han... Det er jo sådan på grund af Jakobs vej. Så kan du pakke den her med i år. Nej, det er jo Det er jo læger. Nu kan jeg pakke den der.